Gjorde det ondt, da du faldt ned fra himlen? Hej alle sammen og velkommen til endnu en episode af Kendte Blogger, hvor jeg, Lord The Christian, laver sjov med diverse YouTubere. I dag er... Lasse med Hatten Style. Ved at filme sin postbox-serie. Så med jer, det er faktisk en rigtig, rigtig flot Pikachu. Den er bare flot, den her. Den sætter lige til side her. Den kan da få en fin plads her ved min væg. Den kan få en plads over i det mørke hjørne, hvor min kat kan få mere gavn af den. Er der mere, der skal åbnes, Lasse? Der er mere, som der sidder fast i mine sokker. Du udlægger bare små børns drømme om at imponere dig ved at trampe på deres flotte tegninger. Tag den næste lidt mere seriøst. Så har vi sådan en lille bitte en her, hvor den allerede er en lille bitte smule åben, så den er lige til at gå i gang med. Okay, det lød bare så meget forkert i mine ører. Men i hvert fald så findes der to versioner af Lasse, når han åbner pakker. Lasse med hår og Lasse uden hår. Med hår, når folk sender ham noget godt, og uden hår, når folk sender ham noget skidt. Vi hopper videre til Louise. Hold kæft, det var bare en sexy transition, jeg lavede der. Har du fanprofiler? Jamen, jeg har en Instagram-profil, hvor jeg har... jeg har masser af flotte billeder. Fuck, det er lige gået op for mig, jeg kan lyne mit buks op. Og sjove kortvideoer. Mor, jeg fik 12 i skole. Må jeg ikke gå i byen og så få noget stats? Nej, det synes jeg ikke. Det er lidt smooth. Min lillebror, han er også lidt mærkelig. Jeg skærer dine arme og dine ben af, blender dem, og så fodrer dig med det. Hvorfor? Fordi jeg kan. Kasper, du min lillebror. Netop. Morten er den sidste heldige YouTuber til at være på showet. Yay! Det her billede her, det får faktisk Morten til at ligne en eller anden superskurk, jeg engang så i en film. Men Morten er ved at filme en Army-video. Undskyld for lortelys. Morten, du skal ikke undskylde. Seriøst, alle jer YouTuber derude, I behøver ikke at investere i dyre lamper for fanden. Ægte lortelys fra en lampe fra Blå Kors. Det holder fanden med. Jeg kan dårligt nok holde den op. Det lød lidt forkert. Den var pisse svær at få igennem døren, dengang vi kom med Blå Kors. Fuck, det var pinligt. Seriøst, prøv lige at overveje, hvordan jeg så ud. Jeg kan ikke komme gennem døren. Undskyld mig her. Prøv lige at holde den sådan her, så kan du ligesom komme igennem døren i spadser. Ja, det er også rigtigt. Men Morten, du vil jo nok have råd til nogle bedre lys, hvis du nu fulgte mere med i timerne, i stedet for at se på alt det porno der. Det var alt, jeg lige havde for i aften, drenge og piger. Jeg håber, I kunne lide videoen, selvom den var lidt kort. I må gerne efterlade et like, hvis I gerne vil have flere episoder, og også gerne kommentere nede i kommentarfeltet, både positivt og negativt, hvad der var ved videoen. Og husk også at følge mig på de sociale medier, både Facebook og Instagram, der poster jeg sådan lidt med, hvornår jeg laver videoer, hvad jeg laver til dagligdagen, sådan. Bla, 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 bla. Og så har jeg forresten også en engelsk gaming-kanal, som I også meget gerne må tjekke ud. Der laver jeg engelske gaming-videoer, sjovt nok, med en god ven, jeg har, Freddy. Jeg regner også med at lave danske gaming-videoer her til RNC. Det bliver ikke sådan nogle langtrukne videoer, det bliver sådan nogle med højdepunkter fra, når jeg har optaget noget, sådan at det også bliver underholdende for jer, som ikke er ind til spil. Men i hvert fald tusind tak, fordi I så med. Faktisk her på torsdag i overmorgen, der skal vi faktisk flytte ind i en ny lejlighed. Så jeg regner med, at der kommer en roomtour snart igen, hvor vi lige viser, hvordan det ser ud. Så hvis der lige pludselig er lidt inaktivitet på kanalen, så er det lige derfor. Men jeg vil gøre mit ypperste på, at der kommer så mange videoer på kanalen som overhovedet muligt. Så, tada! Tada, det er jo når man skal vise noget frem, når man skal sige farvel, så siger man farvel, Christian. Farvel nu! Krop for at få likes. Det de gør jo, når de tager billeder, det er, at de lige samler med, ved det ligger, og så når der ikke er nogen, der kigger, så flyder det bare ud.